I året 793 e.Kar. brød lyden af et krigshorn morgengryets stilhed og markerede begyndelsen på vikingtiden. Selv om vikingene var frygtet for sine økser, var de også dygtige handelsmænd og håndværkere, som knyttede Europa til fjerne land som Bagdad og Vinland. De var ikke bare erobrere, de grundlagde byer, etablerede kongedømmer og omformede middelalderens Europa. Men hvem var egentlig disse legendariske søfarerne? Jægersankere, historien hvor begynder for mere end 10.000 år siden, da massive islag trak sig tilbage og afdækkede et vildt og uberørt landskab. Til denne nyåbnede grænsen kom mesolitiske jægersankere, de første indbyggerne i Skandinavia. Deres overlevelse afhang og færdigheder tilpassede det barske nordlige miljøet, fiske, jagt og sanking. DNA-analyser knytter dem til haplogruppe 2 på den mandlige linjen og haplogruppe 5 på den kvindelige linjen, genetiske spor, som fortsat findes i små grupper i dagens Skandinavia. Disse tidlige menneskene havde mørkere hud, en tilpasning til det kalde klimaet, og deres ankomst markerede starten på en unik genetisk arv. I løbet af tusindvis af år blandede de sig med nye folkegrupper, og deres DNA smeltede sammen i det rige genetiske mangfoldet, som definerer Skandinavia i dag. Bønder fra Anatolia, omkring 4.300 for kroner, skete en revolutionerende ændring. Bønder fra Anatolia ankom og bragte med sig jordbruget. Denne innovation forandrede fuldstændig den lokale livsstilen og introducerede husdyrhold, keramik og væving, færdigheder, som skulle forme en ny epoke. Deres ankomst medførte også nye genetiske markører som haplogruppe G2A på den mandlige linjen og haplogruppe T2 på den kvindelige linjen. Gradvis blev disse integreret i den eksisterende genetiske profilen. Samtidig skete en vigtig fysiologisk tilpasning. Lysere hud. I de nordlige områderne, der sollys er begrænset, gav dette en evolutionær fordel ved at forbedre kroppens evne til at syntetisere vitamin D, en afgørende faktor for at overleve i et solfattigt miljø. Sammensmeltningen mellem de anatoliske bønderne og de oprindelige jægersankerne markerede et vendepunkt i Skandinavias identitet, men den mest betydningsfulde forandringen lå fortsat foran dem. Steppefolkets arv rundt 2800 før Kristus ankom grupper med ophav fra steppene, knyttet til snøre keramikkulturen Skandinavia. Disse folkene stammede fra Yamnaya-kulturen ved Svartehavet og Kaspihavet, og de introducerede nye gravskikker, fremskridt inden metallurgi og øget brug af hester. Genetiske studier viser, at de bar haplogruppe R en A og nogen R en B på den mandlige linjen, samt de kvindelige haplogrupperne U4 og U5. De var mærkbart højere end de befolkningerne, de mødte, noget som reflekterede deres ernæring og tøffe livsstil. Disse nye grupperne bidrog også til den økende forekomsten af lyst hår og blå øjne, egenskaber som blev forstærket gennem naturlig og seksuel selektion. Gennem generationer blev disse trækkende, sammen med deres imponerende højde, ikoniske symboler på den skandinaviske identiteten. Den nordiske bronzealderen i bronzealderen blomstrede Skandinavia. Handelsruter koblede regionen til fjerne deler af Europa og bragte rigdom og nye idéer. Genetisk set var befolkningen en sammensmeltning af mesolitiske, neolitiske og steppelige forfædre. Fysisk begyndte de at ligne mere på moderne skandinaver. Lys hud, lyst hår og blå øjne. I jernalderen udviklede det sig stammebaserede samfund og de første tegnene på en særpræget nordisk kultur. Mens Europa blev kastet ind i kaos under folkevandringstiden, forblev Skandinavia relativt isoleret, noget som hjalp med at bevare sin genetiske og kulturelle egenart. Forbedrede diæter rige på protein, kombineret med gunstige genetiske faktorer, bidrog til en øgning i gennemsnitlig højde. På 700-tallet var Skandinavia både kulturelt og teknologisk forberedt på vikingtiden. Vikingtiden fra slutten af 17. århundrede til 10. århundrede sejlte skandinaviske skib over store afstander og satte varige genetiske og kulturelle spor.
Genetiske studier viser, at norske vikinger drog vestover til Irland, Island og Grønland. De grundlagde vigtige byer som Dublin, oprettede et af verdens første parlamenter på Island og nåede Grønland rundt 985 ekor, noget som banede vej for transatlantiske ekspeditioner. Danske vikinger havde stor indflydelse i England og Normandie, hvor de etablerede Danelagen, en region under vikingkontrol. Byer som York blev blomstrende vikingmetropoler. I Normandie sikrede vikinghøvdingen Rollo en aftale med den franske kongen i 911 og etablerede et hertugdømme, som senere spilte en afgørende rolle i Europas historie, blandt andet ved normannernes erobring af England i 1066. Svenske vikinger ekspanderede østover til Baltikum og Rusland og spilte en nøglerolle i etableringen af tidlige handelsnetværk og stater. De sejlte på elver som Volga og Dnepr og nåede helt til Byzans og det Kaspiske hav. Kendt som Varangier grundlagde de vigtige bosætninger som Novgorod og Kiev, byer som skulle blive centrale i Kiev-riget. Vikingerne rejste så langt som til Nordamerika, Midtøsten og Centralasia og spredte skandinavisk indflydelse. I Konstantinopel ridsede en nordboer ved navn Halfdan ind runeinskriptioner på væggene i Hagia Sophia, et stille vitnesbyrd om vikingernes tilstedeværelse i hjertet af det byzantinske riget. Højde og udseende middelalderske beretninger beskriver vikingerne som højrejste og imponerende. Den arabiske rejsende Ahmad ibn Fadlan skrev i 920 i Kawar: "Jeg har aldrig set mere fuldkomne kropslige eksemplarer, høje som dadelpalmer, blonde og rødhårede." Arkæologiske fund viser imidlertid, at den gennemsnitlige vikingen var rundt 170 cm høj, mens kvinder var ca. 115 cm. Selvom de ikke var usædvanligt høje, var de noget højere end mange af sine europæiske samtidige. Arven efter vikingene var ikke bare krigere, men også innovatører, opdagere og historiefortællere, som etterlot se et varigt aftryk på verdenshistorien. Deres arv er vævet sammen med vores fælles fortid. Hvis du synes, denne rejsen gennem skandinavisk historie var spændende, husk at like, abonnere og dele. Historien bliver endnu mere fascinerende, når vi udforsker den sammen.